Godmorgen igen. Jamen, dejligt igen at se så mange. Jeg ved jo, der er rigtig mange i dag, som ikke skulle møde ind, fordi at for eksempel i Henriks tilfælde, han er på kursus, så der er så nogle forskellige omstændigheder. Hej, jeg hedder Pernille. Vi savner jer. Ja. Vi savner jer rigtig meget, Mads, Ole og Henrik. Mwah! Jeg elsker jer. Mullerne, kom tilbage. Hej mor. Jeg savner at filtrere pligten. Der er noget at lave. Jeg glæder mig til at se jer igen. Hej, vi glæder os til at møde jer. Ja, vi glæder os til at møde jer. Vi har lige startet, så det er ret underligt i jer. Vi savner dig, Kurt. Kom tilbage. Det er piskedeligt det her. Vi savner dig rigtig meget. Ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Ja, jeg savner at have en at snakke med. Nu har jeg ikke rigtig nogen. Jeg ved ikke, om jeg skal gå til, når jeg ikke har en her. Det er lidt mærkeligt, det hele. Når du hjælper altid, når man har brug for det, det betyder også meget. I get it. Vi savner. Vi savner for til at skatter. Hvad selv så om i? Det er fandme trist. Jeg tager her meget på. Men det er okay, de der grappling tricks, du lærer os. Det vil jeg sige. Det er du god til. Anne-Mette, hun er bare dejlig. Vi savner hende rigtig meget. Og at vi kostede rundt og det hele. Vi savner at lave mad. Det er ved at blive lidt kedeligt at bare gå derhjemme, synes jeg i hvert fald. Så ved jeg ikke med de andre. Jo, det er sgu også sikkert. Vi savner at være aktive. Ja. Det er det, vi gør. I stedet for at sidde derhjemme og sidde og glo ved sin computer, Så kan man være her, så kan man lave noget mad til mange folk. Og eventuelt gøre dem glade. Jeg glemte lige at sige, at jeg også passer på jeres fisk. Og så vil jeg bare lige sige, at traktoren er gået i stykker. Jeg kørte ind i 3. Undskyld! Hej! Så cutter vi filmen. Ja, Skal vi klippe?